Hej og velkommen til panelet, hvor vi endnu en gang skal tale om alle de forrygende ting, der foregår i vores klubber. Det er både indenfor og uden for krigsdrejerne, der som sædvanligt er fuld pive på lejebålet her i FCK-land. Med os, der har jeg som sædvanligt A-holdet, det er Dan Nicolaj, det er Aude, og så er det C. Cirka 45 minutter til en time har vi at slå os løs på og bolde os på den fremragende fodboldbane, som jeg har valgt at kalde FC København. Velkommen til. Hej, jeg vil gerne vise dig Unibets betbilleder, hvor du kan kombinere en hel masse vedmål på den samme kamp og for højere odds. Du kan for eksempel kombinere en hjemmesejr med over 3,5 mål og at begge hold scorer. Du kan også tilføje målscorer, hjørnespark eller noget helt tredje. Sådan. Og husk, at hos Unibet får du højere odds. Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning. Og sædvanen tro, så har vi som minimum tre programpunkter, vi skal igennem. Og som noget helt nyt, så begynder vi med en programoversigt. Fordi det første, vi skal tale om, det er sådan en lidt pose blandet FCK-bolcher. Og derefter i program en slag nummer to, der skal vi altså tale om Næstrup som årets træner. Og så havde vi en bestyrelsesformand, som lige pludselig fik krampe i benene og begyndte at sparke bagud. Den skal vi altså også lige have vendt herinde, og dertil så har de herrer her har altså også deres eget spørgsmål med, som vi skal vende og debattere. Så det er ingredienserne i gryderetten i dag. Lad os kaste os ud i det, og det første, vi skal tale om, det er U19. Nu er de blandt de bedste 8 hold i Europa, og det for mig, som jeg har fulgt det ret lang tid, men er det ikke som om, at det for alvor begynder at gå op for ret mange folk, hvor vildt det egentlig er, det der foregår? Det er da helt forrygende. Så jo, er det korte svar? Det var det meget korte. Meget korte svar. men altså, vi er nu blandt vi er kvartfinalen, og det vil sige, at der er 8 hold tilbage, og det er altså topklubber i Europa. Vi ved, at vi skal møde Nantes her, den er det lige fundet ud af, det er den 12. marts, og selvfølgelig er Copenhagen Sundays always there, så David, han er også dernede og dækker sammen med Mathias Arv, hvad der kommer til at foregå dernede. Nikolaj, hvis vi kigger sådan lidt i bredere perspektiv på det, med det potentiale, vi har nu blandt de sidste 8 i Europa, altså det er jo virkelig store sager. Hvor langt kan det her akademi gå? Det kommer an på mange af vores rigtig gode 19-spillere, vi sætter tilbage på holdet. Altså det, der er vildt, det er, at vi spiller vitterligt med reserverne. Vi er gået i en kvartfinale med et hold, der startede markant stærkere besat end der nu, og jeg vil gerne have lov at sige, at den turnering i Marokko, jeg ved ikke, om folk har fulgt med i den, hold kæft, hvor spiller vi god fodbold. Altså den der kamp nede i var vores baghave, der var vi presset max i bund mod folk, der var 10 kilo tungere og 2 år ældre. Mm-hmm. I Marokko, hold kæft, hvor spiller de god bold. Det var stadigvæk folk, der var større end dem, men de spillede åndssvagt god fodbold. Jeg er vildt imponeret over dem, og jeg er så overrasket over, at vi vitterlig stiller op med hvad 4-5 mand i U19 på hvad det hedder i. Den kommer vi til. Det er den der med, vi mangler simpelthen vores det U19 hold, som jeg kiggede på for 2 år siden, som var fuldstændig sindssygt. Det var altid U17 holdet for 2 år siden, som bare blæste alt ud af vandet. Det er dem, der er der nu. Men næsten halvdelen af holdet. Det er det så overhovedet ikke. Du er 17-holdet for 2 år siden? Fordi 4-5 af dem, de er altså oppe i A-truppen. Nå, jamen, det er det holdet jo 17, der fuldstændig bare tørret gulv med alt. Ja. De har mistet halvdelen af holdet, fordi de røgede sådan lidt det her, og så på første årstrud, men de er stadig vi sætter lige ord på, hvem det er, fordi det er Oscar Højlund, så er det en det er Milan Klim, det er Froholt, det er Rooney, som jo ikke er der mere. Thomas Jørgensen, som vi jo til har en fælles for, ja. er heller ikke med mere. Noah Sarsa, som har skadet. Han er jo med. Oscar Højlund er ikke med. Ja, okay. Emil, han spiller jo. Ja, okay. Så har vi en Teosander ude som også har stået. Altså, det er tunge navne. Ja. Og på trods af det, man kan godt sige, against the odds, så vinder vi altså den her 8-delsfinale og kommer videre. Og hvis man ser sådan lidt ordnet på det, så er det jo helt sindssygt, at vi kan plukke så meget råtalent, så meget dygtige spillere ud. Det er jo det, du vil frem til. Ja. Og så alligevel komme der til. Hvad er det? Ja. Altså, det er jo, det er med alle respekt, Liverpool, som jo burde have en fantastisk ungdomsturnering, bliver jo flænset til højre og venstre for øjeblikket af, altså det er lige før, jeg vil sige, hvis, altså, det er, da det her hold var U17,
vil jeg sige, at det faktisk kunne have klaret sig godt. Det er jo sindssygt hold, vi havde og har, og det bliver bare ved med at poste talenter. Mm. Det er sindssygt imponerende. Altså. Men vi kigger jo også meget, vi kigger selvfølgelig på det som fans, fordi det er jo det, vi er. Men man må også sige, at dem, som sidder et par niveauer eller tre over os, som skal træffe nogle strategiske beslutninger omkring det akademi, de kigger jo selvfølgelig på bundlinjen. Så der er jo en utrolig stor vigtighed i, at vi kommer til at repræsentere klubben så langt ind i de her turneringer, så økonomien i at drive det her, fordi der er blevet postet mange penge i, vi ser jo effekten af det nu. Og vi kommer formentlig også til at se effekten af det, når vi skal ud en gang sælge de her spillere. Det er der ikke nogen tvivl om. Altså det er som vi snakker om før, med alle de spillere, der blandt andet ikke er med. Jeg synes faktisk, det der gør hele udslaget for, hvor vildt det her del er. Mm. Fordi de her spillere, som vi kender, Nenner Rooney og Oscar Højlund osv., jo, dem kender vi nu, så dem ved vi, hvor gode er. Ja. Dem, som der er dernede nu, jeg ser ikke U19 hver gang, så jeg ved ikke, hvor gode de er. Men du har fået smag for det nu? Ja, det var sindssygt, mand. Ja. Det var sindssygt. Men jeg så til gengæld også et hold mod Ajax i finalen der i Marokko, som i første kvarter, der var bolden udelukkende på FCK's banehalvdel. Mm-hmm. Altså, vi var presset i bund, men vi spiller godt op med dem i anden halvleg. Og det er altså det er et af verdens bedste ungdomsakademier, vi spiller mere eller mindre lige op med. Men se, der er vi jo også en situation, hvor Morten Bisgaard, som jo vildt selv har fået en glimrende start, han er jo altså også nødt til at dosere. Var det lørdags, vi spillede den finale, og om tirsdagen, så, eller var det fredag og lørdag, kan jeg ikke huske, det var fredags, om tirsdagen, der skal de så spille den, og det var, der stod de altså ovenpå på skuldrene af ret mange kampe, så der blev doseret. Nej. Så igen, man har hele tiden den der fornemmelse af, på trods af, så er det mange kampe, så er det spillere, og så videre, og så videre. Ikke? Altså, jeg kunne eddermame godt tænke mig at se det optimale U19-hold i den her turnering. Ja, lige droppe en kamp i Superligaen, og så sige, ja, det er det jo. I går lige ned og spiller, og så kommer vi tilbage igen. Den synes jeg er lidt både over den der sted, fordi vi har sgu også lidt brug for de stærkeste i Superligaen, ikke? Og vi kan jo se, at det er jo nogle af de stærkeste. Altså lige pludselig er Frueholdt oppe og overhale. Der er to, vi kan eliminere allerede. Altså, vi kommer ikke til at se Rooney, og vi kommer ikke til at se Oscar Højlund på. Nej, for det må de ikke. Det må de ikke, fordi de har spillet for meget Champions League, så det kan ikke lade sig gøre. Så det reelt set kan lade sig gøre. Som jeg umiddelbart lige kan forstå det, det er William Klem, og så er det Victor Froholt. Kunne Læstrup ikke, altså kan han undmære en bøjle og en Ankersen, ja, så kunne han vel også godt i en kamp undmære. Skal man ikke satse så meget, man kan på, at vi rent faktisk går i en semifinal? Både ja og nej. For det første, så jeg kan slet ikke se William Klem gå ned og spille den her kamp, også heller ikke ved Victor Froholt med de positioner, de har i A-truppen lige nu. Slet ikke Froholt. Mm-hmm. Altså, det tror jeg simpelthen ikke på. William Klem kunne man gøre det, fordi han mangler kamptræning måske, ja. Men det vil også være at underminere fuldstændig. Ja. Ekstremt dårligt timet. Er du lærkeskår for kamptræning? Jeg er bare lærkeskår for bullshit. Jamen, det vil være undermineret nogle af de andre spillere, som er på holdet, hvis det er, du tager en William Klem og smider ham ind lige pludselig. Fordi hvad med de mennesker, som faktisk har præsteret og fodret sig til? Mm-hmm. Lige pludselig begynder du at pille folk ned fra A-truppen. Det er lidt ligesom i pokalturneringen, hvor det er reserven, der starter, og så bliver der stille og roligt sluset store stjerner. Men her, der ringer klokken af en gammel sportsdirektør, som siger FC København, vi er altså trods alt ikke et socialkontor. Nej. Og det er jo vores forbandede pligt at gå efter at komme så langt, som vi overhovedet kan, og det inkluderer jo de bedste spillere. Hvad siger I? Jo, men vi har dem bare igen. Altså hvis så Klim eller Froholt går ud og får en skade, så er vi jo klar, ikke, til at hugge til bolden på den, fordi det vil kraftedme heller ikke være sjovt i forhold til det her slutspil. Specielt Froholt, vil jeg sige, fordi der er eddermame krummer i ham. Altså jeg kan godt se ham få en rolle det her forår, det havde jeg sgu ikke rigtig regnet med. Jeg vidste godt, at han var god, men at han lige pludselig netop står foran eksempelvis ja, Larsson og Rooney, kan man vel godt sige, ikke? Ja. Det er jo ret vildt, så Sten, det er jo faktisk en spiller, der er ret tæt på, kan man sige, måske næsten en startelver, som du så vil smide ned på det hold. Så er det selvfølgelig en subjektiv holdning om det er værd, det ved jeg ikke. Men altså, man kan jo sige, at altså, umiddelbart så virker det som om vores trænerstab egentlig er med på det. Og det bedste eksempel, vi kan give på det, det er, at Sander får rent faktisk lov til at spille 19-kamp. Og så gå direkte ind og sidde på bænken
efterfølgende. Så de er jo, ikke uinteresserede i det her. Hvad siger du, Nick? Skal vi ikke stille det bedste hold? Jamen, grundlæggende så vil det give et boost til, til resten af Europas kendskab til vores akademi, jo længere vi når i den her turnering. Ja. Så jeg synes faktisk, at vi bare skal sige fuck næste 14 dage, og så give en gas. Altså, fuck næste 14 dage i Superligaen, og så bare tons igennem på uge 19. Det tror jeg allerede, det gør nu med de hold, der er tilbage. Altså, vi snakker AC Milan, vi snakker Real Madrid, Olympiakos, altså det er Porto, det er store, fuldstændig vanvittige hold, Bayern som er tilbage i den her, Bayern München, fuldstændig vanvittige hold, som er tilbage. Altså jeg tænker, de mindste akademier, det er vel nærmest os og Mainz. Og Nantes for os. Ja, Nantes nok også, men det er fuldstændig vanvittige klubber, der er tilbage. Men bare lige for... Der kommer lige en lille bonusinfo her, for nu bliver der sagt Mainz, og landet ligger sådan, at vi næste fredag, der har vi Bo Svensson. Han er hjemme og får en kop kaffe i køkken, hvor vi kommer til at tale om ting og sager. Blandt andet skal jeg gøre. Blandt andet så kommer vi selvfølgelig til at vende Mainz Ungdomsakademi. Det er lidt interessant. Og han har jo om nogen forståelse for ungdomsarbejde. Han var cheftræner i Liefering, som jo Salzburgs reelle ungdomsakademi. Så jeg havde lidt håbet på, at Salzburg de slog en anser. Det var dem, vi mødte. Men der kommer altså noget info fra... fra Bo Svensson, hvor vi i det hele taget programskemaet, og det lyder på, at vi skal tale moderne trænergerning i programmet. Jeg glæder mig til at lave ret meget. Men lad os lige runde den her af. Ja. Skal vi tage spillere fra A-truppen og sætte dem ned og spille på uge 19, for at komme så langt som muligt og give os de bedste odds, Nicolaj? Ja. Ja, men så får du et svagt ja. Et svagt ja. Jeg synes nej. Du synes nej, og det er sgu fandme... Altså, og den holder du på? Ja, men jeg synes nej. Jeg synes både af respekt over for de spillere, som har fået så langt, men også for at vise omverdenen, at kommer du og er du en del af FC Københavns Ungdomsakademi, så bliver du ikke skibet til side, fordi vi kommer langt, fordi nu kan vi pille en A-spiller nu. Men må jeg lige forhold til det her, fordi jeg synes, det vi ikke lige har vendt i forhold til det her sindssyge ungdomsakademi, er i forhold til transfervinduerne. Og der synes jeg, at det er blevet meget, meget interessant efterhånden, rent faktisk at følge de her vinduer, fordi man kan godt blive lidt grådig, ikke? Det er sjovt, og det er spændende, når vi køber spillere udefra osv. Men jeg har det sgu sådan efterhånden. Jeg vil faktisk hellere se de unge, og så at vi nubber lidt af det rigtig dyre udefra, ikke? Og det er måske også derfor, at vi nogle gange altså, er nødt til at vente og være tålmodige i de her transfervinduer, fordi det faktisk er svært at finde spillere, der er bedre end det, vi har. Det var et skisme, hvis du ikke så det, så se lige programmet fra sidste uge, for der havde vi den faktisk op at vende. Okay. Det der med at give talenterne tid, kontra det med at bruge de helt etablerede. Men altså, sidder vi ikke alle sammen sådan og får en lille bitte smule... Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger her, men altså, lad os bare lige sige, vi bliver mandlige begejstrede, som man siger. Når man ser en Victor Foholt, altså begå sig, kommer op, han er 18 år, kommer fra eget akademi og så videre, bare gå ind og levere varen. Jeg synes, det er fint. Altså, det giver, for mig er det super specielt. Den er mega fedt. Og vi har set det med nogle stykker efterhånden, ikke? Ja. VK og Jæler der også, og sådan lidt forskelligt. Det er, der bliver spyttet noget ud i øjeblikket. Og vi har faktisk også set, at den, der er blevet solgt tidligt, er faktisk slået igennem. Og det er en rigtig, rigtig vigtig detalje, at de spillere, som der er kommet ud, de har altså begået sig på store adresser. Senest her, der ramte en kæmpe succes i Frankrig. Vi har en VK, som klarer sig rigtig, rigtig godt i Italien. Og en Højlund, han klarer sig også nogenlunde i Manchester, kan man så sige. Og nu ikke fordi, vi skal sidde og lave cherrypicking blandt den her fantastiske tro, fordi det synes jeg bare principielt ikke, vi skal. Men en, vi godt lige kan tale om, som lige har fået forlænget sin kontrakt, en Oliver Højer. Altså, jeg synes, han ser vanvittigt spændende ud. En 17-årig knægt, der er lang tid at vokse på endnu. Hold nu kæft, jeg synes, han så god på den bane. Og han røg vist op på et af, hvad var det, holdene i Marokko, ikke? Hvad hedder det? Turneringsbedstehold, ja. Så, altså, der er vel ild i ham. Ja. Men det problem er, at det er skidesvært, når de er så unge, ikke? Der kan jo ske mange ting, og det har vi jo også set igennem tiden. Men jeg tror, vi er blevet så meget bedre til at styre det. Ja. Simpelthen at være tæt på dem, så vi ikke har de der lige pludselig kommer op og så falder ud. Ikke? Ja. Jeg talte med hans far, Lars Højer, som jo om nogen er en klublegende her. Ikke? Han var herlig uimponeret over knægten. Altså, der faldt fandme ikke mange roser af svinget der. Nej, der var altså mange ting, der var mange ting, der skulle arbejdes videre på, før farmand han var helt tilfreds. Men er der galt, der er noget at bygge på. Kæmpe lige og kæmpe tillykke til U19, videre til kvartfinalen. Vi kommer selvfølgelig til at dække den fuld force her på Copenhagen Sundays. Kampen bliver afviklet den 12. marts, det er lige blevet
afgjort. Og så lige til sidst bare lige en kommentar til kampen, vi så herinde i mandag aften. Fremtiden er lys på familiesebyen. Hvad tænker I? Det andet. Ja. Det andet. Men at lave den tifo der? Ja, men er den ikke meget sjov? Jeg skal være alene rømme. Jeg så, kunne heller ikke se, at der var en stjernekaster ved første øjekast. Mm. Jeg så også et romerlys. Det er overhovedet... Men jeg kan ikke se problemet i det. Nej. Hvis det var et romerlys. Hold nu op, mand. Det er dem her, der skal ned og tage over for de gamle gutter ned på sektionen. Hvad siger I, dreng? Jamen altså, jeg vil sige det sådan, jeg synes, at det var ret kontroversielt, og det, lige da jeg så det, jeg har jo heller ikke det store imod de romer, ligesom, men det er en helt anden snak. Jeg vil så sige, da jeg så det var stjernekaster, og så faldt der lidt romer, så synes jeg faktisk, det er ret grineren, for selvfølgelig er der tænkt over det, men den er da godkendt end i dag. Godkendt herfra. Altså jeg synes, det er helt vildt fedt, det er ungerne selv, der er malet til. Ja, det er jeg har en kæmpe optur over, at ungerne får lov til at sige, prøv at høre, nu går jeg ned, og så laver jeg sig en tifo, I får lov til at bære den op, I får lov til at tage totalt ejerskab af det her. Og jeg har sådan et, altså om det så er der en flammekaster. Altså, men helt seriøst, med alt det fucking, vi har haft nogle verdensklassebander, og vi har haft nogle vilde skud ved siden af. Altså, hvad har man bare tænkt? Altså, det der, det var en ting. Det er, at ungerne selv har deres banner, og der jo ikke er noget som helst andet end en eller anden form for visuel et eller andet med lov. Fint. Men prøv lige at forestille dig, at de unger kommer i skolen dagen efter, ikke? Altså, går og siger, prøv lige at se, hvad vi lavede i parken i går, ikke? Kæmpe respekt til S12, og til, som var med til at lave den her Tifo-gruppen. Og til D-tribyen. Ja, til D-tribyen. Ja, kæmpe. Kæmpe, kæmpe, kæmpe god lir. Thumbs up til det. Camille Grabar. Og jeg har faktisk lige tænkt... Vi er allerede gået videre. Camille Grabar. Kæmpe Malte-fan. Camille Grabar, han fik det gyldne bur for anden gang i træk over af målmand Jesper, som han jo bare hedder. Og så sidder jeg og tænker, okay, det er fra en legende til en anden legende. Det må man jo mildest talt sige, at det var. Men hvem er egentlig, og vi tager den her kort, hvem er egentlig den bedste målmand i vores historie? Vil du snakke? Ja, den er svær at gøre kort. Altså, alle statistikker siger jo, at det er Grabar, og han er hamrende dygtig. Men min personlige favorit, det er Antonini. Antonini? Ja. Old school? Det er ret vildt, fordi min personlige favorit er også Antonini. Wow. Og grunden til det er, at for mig var det ligesom efter Palle Plankeværk, der var Antonini den første, der kom ind ligesom, og endelig leverede på den målmandsposition. Virkelig, hvor han var en klasse for sig, som jeg husker ikke, det. Du synes ikke, Per Poulsen var fantastisk? Eller præcis. Hvad hedder det? Nej, men så det var meget sjovt, du siger det. Ham har jeg også virkelig svaret for. Men alligevel, Grabada er den bedste. Han er virkelig, virkelig stærk. Så hjertet siger det, Emi, men fornuften siger Grabada. Så jeg ender på Grabada. Jeg elsker, at du vælger det her emne hver eneste gang med på. Det er tredje gang, vi tager nu på panelet, hvem der er den bedste målmand. Og de første to gange har jeg sagt til Nemi. Hvor er det dog dejligt, du sidder og taler dig ned, Nick. Det er super. Jeg vil gerne lov til at sige, siden City-kampen, der har jeg faktisk Grabar som den bedste, fordi han har præsteret på det højeste niveau. Antonini redder os fra, jeg vil ikke sige, at vi måske var rykket ned der dengang, men vi kunne godt potentielt helt rykke ned, hvis han ikke havde været vores målmand. Han redder et røv fuld af skraldespandspoint. Men Grabars topniveau i de store kampe er bare sindssygt. Altså, han redder os fra en røvfuld mod City i parken. Uden tvivl. Ja, det må man lige den grad sige. Så to gange Grabar og en Antonini. Det bliver så tre gange Grabar, for jeg mener i den grad også, han er den bedste træning, jeg har haft. Og jeg tager den naturligvis op, lige efter han har fået det gyldne bur. Sådan er det. Videre til næste emne. Og så skal vi over til et fast ting her i panelet. Det er nemlig et spørgsmål for A-hold. Nick, vil du have lov at starte? Ja. Hvem er den bedste målmand? Nej, jeg har faktisk et problem, fordi nu har Brøndby været lort i så mange år. Men hvem er, jeg tænker ikke så meget sådan fanmæssigt, vores største konkurrent, men hvem er faktisk vores største sportslige konkurrent i dansk fodbold lige nu? Fordi jeg vil mene, det har været Midtjylland længe. Hvis I siger Brøndby, så kort er det. Altså er vi der, hvor Brøndby faktisk er kommet op sportsligt til et punkt, hvor de faktisk nu har overhældet Midtjylland? Det er en af mine spørgsmål. 100%. Eller om der er en eller anden dark horse, I trækker ud fra et eller andet sted, jeg ikke kan se. Men hvem er vores største sportslige konkurrent lige nu? Jeg går med Brøndby. De har fået økonomien i ryggen. De har jeg hader at sige det, men CV han passer som fod i huset derude, mand.
Med han, et mesterskab på en 7-8 år? Nej, men de har også lige fået pengene nu, ikke? Og det han henter, det er du ikke imponeret over det, de trækker ind i øjeblikket? Og jeg synes, jeg sådan, han er det godt. Jeg synes, at han gør det godt. Men han er dygtig, når han har pengene. Mm-hmm. Og det viser han bare nu. Jeg ser helt klart, at Brøndby er foran Midtjylland. Altså, jeg tror stadigvæk, Brøndby kan knække. Altså, de har været igennem så meget lort. Og der tror jeg, det er ret skrøbeligt stadigvæk i en eller anden form. Altså, der er, uden tvivl, de kommer til at være guldaspiranter i den her sæson. Det er jeg ikke i tvivl om. Men om de kan holde det niveau i næste sæson igen, altså der må jeg sgu sige, at FC Midtjylland, det er sgu lidt tungere i min optik. Altså de har bygget noget, der er lidt stærkere og lidt mere solidt op. Så jeg tror, i den her sæson, der rider Brøndby på en eller anden bølge. Det tror jeg, og det er pisseirriterende. Mega irriterende, men det gør de. Jeg tror, hvis vi kigger en 2-3 sæsoner frem, tror jeg sgu stadig, det vil være FC Midtjylland. Jeg ser ikke Brøndby ved havne som 7-8 eller sådan noget. De skal selvfølgelig nok komme i top 6, men jeg tror altså, de er mere skrøbelige, end man tror. Fordi det sætter sig altså så mange år nede i rent ord, det sætter sig. Jeg kan også huske, at FCK, vi havde også, var det under Ken Carlsen eller sådan et eller andet, en tredjeplads, hvor man troede, okay, nu er vi på vej. Men det var vi jo ikke rigtigt. Det var vi jo ikke rigtigt. 97-98. Ja, var det ikke sådan noget lignende? Jo. Det er mere for at sige, jeg tror virkelig, der skal noget til for at ændre på sådan noget der. Selvfølgelig har det fået pengene, det har altså, du ret i. Jeg er overhovedet ikke i tvivl om, at det er Midtjylland, som med afstand endda er vores største konkurrent. Og det er udelukkende mål ud på det europæiske parameter. De har været ude, de har været ude at spille Champions League, de har været i Euroleague, de har klaret sig på den europæiske scene, noget som Brøndby fuldstændig har flunket. Igennem rigtig, rigtig mange år. Brøndby, for at de skal flytte sig markant, så skal de altså ud og bryde en europæisk sidning. Og det mangler de altså at gøre. Så de mangler at træde ind på den europæiske scene. Og der er jeg altså nødt til at sige, at GHF's 250 millioner kroner, det er jeg ikke sikker på, at det, som lige præcis er nok til at skyde dem ud over præcis den rampe. Vi ser et Midtjylland, som har gjort det. Et Nordsjælland, som altså, de dummer sig decideret i år, og ved at ikke gå videre i Conference League. Altså, det er jo helt sindssygt, at de ikke gør det. Og jeg underkender bestemt ikke, at jeg synes, Brøndby lige pt. I den hjemlige liga klarer sig rigtig, rigtig godt. De er 100% sikkert en seriøs kandidat til guldkapløbet. Det må vi jo bare sige. I hvert fald sådan, som det er lige nu, og det er svært at se, at det kommer til at ændre sig. Men hvis vi som dig, det du gør, siger, vi skal lige kigge lidt længere ude i fremtiden, så kan jeg ikke se, at de har noget. Deres akademi, skal det være bedre end vores Nordsjællands Midtjylland, eller Midtjylland? Et AGF, som kommer, skal til at gøre noget af det nu. Best case, så er de jo fjerde bedste akademi herhjemme, som det er lige nu. Så har de måske også ordentligt købet at være lidt søde ved dem. Så der har de ikke rigtig nogen kant på. Har de nogen kommerciel kant? Nej, de kører stadig med underskud derude. De har lige haft præsteret et godt, solidt underskud derude. Bare lang tid kan de dække det? Det ved vi ikke. Og derfor så er jeg bare nødt til at sige, at jeg synes, Midtjylland er langt foran. Hvad siger du selv? Jeg synes, at altså, Midtjylland synes jeg på vej ned rent organisatorisk, så er de jo i ruiner et eller andet sted. Og Brøndby er rent organisatorisk måske, vi kender stadig ikke det her GFH ordentligt, rent organisatorisk kan det være, de pisse gode. Det kan også godt være, at de får en overledning ved, at de fire fire trin i deres klubraket, eller de måske får tilført nogle ting, fordi de faktisk har stor talentmasse. De behøver nemlig ikke en ungdomsakademi. De kan faktisk bare få det fra USA, for eksempel. Ja, det sker jo bare ikke rigtigt. Det er jo lidt det der med Brøndby på op og GF. De kan ikke bare få det fra USA. De kan lave en mafra, altså. Hvad den hedder over i Midtjylland. De kan jo få Salt Lake City's 10 bedste spillere. Men det sker så jo aldrig. Det er jo så ikke rigtig nogen som helst garanti for, at det er nogen, som er gået ind og noget. Nej, det mener, det er en garanti for noget. Men det der med, at de har et ungdomsafdeling, de har et stort netværk nu, som gør, at de kan få en eller anden no-name som PSG fra en eller anden 6. 7. level i deres klubregi. Det her flerklubs ting kan have nogle fordele og ulemper. Det der spørgsmål er, hvorvidt Brøndby ligger så langt nede i hierarkiet, så deres bedste spillere bliver skudt af. Det er jo stort set det samme som at sige, at Brøndbys talenter, de vil bare blive skudt videre til nogen, som ligger højere i fødekæden. Sådan fungerer det jo ikke. Altså, og så synes jeg, at vi så eksempelvis med Brentford og Midtjylland, altså der kom jo ikke de der stjerner ned, eller selvfølgelig ikke stjerner, men semi-gode Premier League-spillere til Midtjylland. Altså det er ligesom om,
Det der, det er det, man tror, og det er det, man analyserer sig frem til. Jeg synes bare aldrig rigtigt, det sker i praksis. Altså i USA er de jo vant til at skifte spilleren til højre venstre. Ja, med drafting-systemet. Ja, ja, og der, ja. Og der er ikke noget problem med, at de også har deres ungdomsafdeling der i USA, at de vitterlig bare smider folk til højre venstre. De har kastet 18 spillere til højre venstre. Men den der, den ville i så fald kun være interessant, hvis du vitterlig var toppen af den fødder. Præcis. Præcis. Og det er de. Hvem har du som... Jamen, jeg har den, fordi Midtjylland synes jeg er på vej ned, og Brøndby er på vej op. Men jeg føler, at Brøndby nok topper snart. Mm-hmm. Men jeg er ikke sikker på, at Midtjylland ændrer deres nedtur. Og så har de altså lige Danmarks rigeste mand med i porteføljen også i ejerkredsen. Ja, Danmarks rigeste mand er ikke Danmarks bedst til at drive en fodboldklub. Nej, det kan han bare måske. Ja, god til at sælge dagtøj. Det er han. God til dagtøj. Det trækker ikke ned at have så dybe blommer i den position. Nej, det, altså, det gør. Altså, vi kan bare kigge på deres træningsanlæg. 125 millioner kroner. Mm. Bam. Betalt. Så de kan nogle ting. Og jeg er enig med dig organisatorisk. Der er Ankersen derovre. Kæmpe tab for dem. Ingen tvivl om det. Nå, lad os se at komme lidt videre i programmet. Fordi vores allesammens kære Jakob Nesto, han blev kåret til årets træner i 23. af hans trænerkolleger, og det er jo selvfølgelig et kæmpe cadeau. Keep med hatten til ham. Og nu vi taler om det der med at egentlig være de største konkurrenter, så kan vi da prøve at køre den lidt over på trænergærningen også. Vi accepterer, at Nesto han vinder i 23, det er the double. Han har leveret fuldstændig fantastisk i Champions League, så det var svært at se, hvem det ellers skulle have været. Men hvem er så nummer to? Hvem vil I pege på der? Hvor vil du starte? Ja, altså, vi er enige om, at vi ikke kun er Superligaen, ikke? Nej, det er danske træner. Ja, danske træner. Ja. Jamen, der vil jeg sige Frank. Ja, det gør lidt ondt at sige det med hans fortid, men altså, det må man jo bare stadigvæk tage hatten af for. Altså, det han har gjort med Brentford er jo ret vildt. Ja. Det er en lille skådklub i London, som man tager op og faktisk stabiliserer. Nu ved jeg godt lige nu, der hænger de lidt med røven i vandskorben, men hvor mange sæsoner er det efterhånden? Det er også en stabilisering at være røven i vandskorben. Det kan du sige. Nej, men altså, han har jo overlevet mod al forventning i nogle sæsoner i Premier League. Det er da ret godt gået. Så du har Frank på en anden plads? Ja, det har jeg. Se. Jeg har Brian Priske. Jeg synes, det er... Jeg synes, han er måske en lille smule overset på mange områder. Sparta Prag, ikke? Ja, vanvittigt flot arbejde, han laver i Prag. Er der mange FCK-fans, specielt på Twitter, der har meget, har travlt med at fortælle, hvor gode vi var mod Prag, fordi vi gik videre mod dem i CL-kvalen. Realiteten er jo godt nok, at vi havde det faktisk svært. Vi havde det svært. Lad os kalde en tæt kamp. Ja, og vi har lige mødt dem i en træningskamp også, hvor vi også havde det rigtig svært. Og vi er så en mand i undertal. Det hjalp måske, vi spillede Timo. Det nytter jo ikke AGF, når vi spillede imod. Nej. Men jeg har Brian Priske. Don't mention the war. Du har Priske? Jeg har Priske. Nick? Jeg har den jo, det han er gruer for. Jeg synes lidt, årets træner er det en popularitetskonkurrence, fordi jeg synes ikke altid, det er den, der klarer det bedst. Nu er det trænerne, så det er på det faglige, men det bliver bedømt. Men det er også lidt der med, der går lidt ego-kammer i den. Jeg kunne godt forestille mig, at det er på tide, at Bo Henriksen vinder den. Jeg siger ikke, han fortjener den, men jeg vil ikke blive overrasket, fordi han har et rigtig godt ry, og han er jo en meget sympatisk person. Og hvis han klarer sig godt i Bundesligaen, så får han den pris, som Bo Svensson burde have fået. Fordi jeg synes, Bo Svensson er psykogod træner. Altså, jeg er vildt imponeret over. Han er ikke 23's bedste træner. Altså, Bo Svensson, det han præsterede i Mainz, da han kom til den klub, er et fucking mirakel, som i min verden, jeg er vildt imponeret over, at Frank har forstået med at klare med Brentford, men han har haft lang tid til at bygge Brentford op. Bo Svensson kommer ind i Mainz og har en klub fuldstændig i ruiner, og fra dag 1, Det minder meget om situationen, Bo Henriksen lige overtager nu. Ja, lige præcis. Altså, det er den samme situation. Men jeg vil sige, Bo Henriksen... Som Bo Svensson, som forlod, fordi at de kæmpede. Ja. Jeg vil sige, jeg synes egentlig, Bo Svensson burde have vundet den, var det sidste år, forrige år? Sidste år. Jeg kan godt forstå, at Thomas Frank har fundet den. Men jeg tror, at Bo Henriksen får den næste år. Du siger Bo Svensson? Jeg synes, Bo Svensson er den største træner, vi har PT, fordi han kan, ligesom Næstrup, gå ind fra dag 1 og ændre hele selvtilliden, motivationen, indstillingen, alt, inklusiv
uden for banen. Mm-hmm. Altså han har den samme, som Næstrup har med, at han kan gå ind og sige, så det her pressemøde, nu kører vi sådan her, og så er det sådan, okay, fint, vi er tilbage med FCK DNA'et. Og det er han har det, i hvert fald vist det i en klub, hvor han har været i mange år, hvor han kender DNA'et, vil jeg så sige, hvis man skal være sådan lidt hård i filten. Jeg er enig, det er han præsteret mig for fuldstændig uden sidestykke fantastisk arbejde, og jeg glæder mig rigtig meget til at lave det program med den gode herr Svensson her om en uges tid. Hvis vi kigger tilbage på Næstrup, vi accepterer alle over en bred kamp, han er en pisse dygtig træner, kommunikativt og så videre og så videre. Men jeg ved i hvert fald, at du har været efter ham. Mm, det har jeg. Og det er jo part of the game. Men hvis vi så kigger på, hvor han kan blive bedre, hvis der er nogle ting, der skal forbedres. Ja. Vil du starte? Jamen det vil jeg gerne, og jeg vil bare lige skynde mig at sige. Altså, jeg har nemlig været lidt efter ham, det betyder ikke, at han ikke er en god træner, for det synes jeg. Ja. Han skal ingen steder. Mesterskabet, han vandt, da han var overtaget på Torup, og så det, han har præsteret i Champions League, det er til UG. Det er bare lige fordi, han har virkelig fortjent årets træner. Men jeg synes, at han har fået rigtig, rigtig, rigtig mange stjerner, hvor jeg synes, man har glemt at kigge lidt på Superligaen. Og der har der simpelthen været nogle manglende værktøjer. Altså, der synes jeg faktisk, man har kunne se, at han i virkeligheden måske ikke er sindssygt rutineret endnu. Det vil sige, han har haft svært ved den omstilling, han har haft svært ved at ligesom sige, fordi Champions League, jeg skal nok være med at sige, det spiller sig selv, men det er virkelig nogle andre kampe, vi har snakket om 40.000 gange, altså lad være med at gå ind i den igen. Men så at komme tilbage til Superligaen og være lidt mere kynisk, det synes jeg ikke, han har magtet. Jeg kan godt tage hatten af, for at han holder ved sit koncept og så videre, men vi har jo set i virkeligheden et forsvar, der sejler. I min optik har det jo også ligget på midtbanen. Falk ligger offensivt som sekser. Så har der været motorvej dernede. Jeg har været sådan lidt, hvornår ser du det, Næstrup? Hvornår gør du noget ved det? Hvornår finder du den der Hans Bakke, Ståle, Mosle-ting, hvor det er ikke specielt kønt. Vi går bare ud og vinder 2-0 i parken. Det var lidt sjovt, fordi Ken Nielsø efter kampen herinde mod Nordsjælland er inde på og siger, der ser han rent faktisk noget. Selvom alt gerne vil pege fremad, så synes jeg, at den kamp den peger bagud på netop en Ståle og Hans Bakke. Fordi de kommer foran 2-0. Og så er vi bare ikke i nærheden af at tabe den kamp. Det er jo bundsolidt. Jeg var også ret glad der. Så du nåede en eller anden bedre form for defensiv struktur? Ja, eller i hvert fald nogle værktøjer til, hvordan vi kan være mere kyniske. Måske ikke mere sexet, men mere kyniske i Superligaen. Jeg vil så lige sige, at jeg havde ikke regnet med, at vi ville stå med 6 point og en modskru på 5-0 efter de to første kampe. Det synes jeg er pisseflot. Så det vil jeg lige have lov til at sige. Så der er jo noget, der tyder på. Det får du så lov til. Ja, tak. Nick, hvad siger du? Jamen, jeg tror, der er noget, der er rutinen. Altså, han er ikke særlig gammel. Hans energi er fantastisk. Hans intensitet, tingene, hans måde at kontrollere pressemøder på, hans pressehåndtering generelt. Altså, han har ikke umiddelbart nogen svaghed. Lad os tale om de ting, han skal blive bedre til. Jamen, det er rutinen. Jeg tror, det er at finde nogle flere måder, man kan bryde et kompakt forsvar op på. Fordi lige nu, der har vi en måde at gøre det på, og den er læst i Superligaen. Så vi har faktisk nogle problemer rent offensivt. Vi er nødt til at klare os primært på omstillinger. Og jeg siger ikke, at der ikke kan være løsninger. Jeg siger, at der skal lidt flere værktøjer. Der skal noget mere erfaring i. Og det er vildt det eneste. Og det får han jo. Så jeg har sådan jeg er vildt imponeret over, hvor han er i den alder, han er allerede nu. Og jeg glæder mig sindssygt meget til at se hans karriere. Så han skal blive bedre defensivt, og han skal blive bedre offensivt. Ej, men jeg mener ikke defensivt. Ej, nu prøver jeg det. Nu maler vi bedre. Ja, det er fint. Det er jo bedre pensel, ikke? Se, hvad siger du? Flere værktøjer i kassen, simpelthen. Ja. Præcis. Altså, jeg mener jo ikke, at jeg er lidt uenig med Nick, og så alligevel lidt enig faktisk, fordi det er rigtigt. Det er rigtigt, det som der bliver sagt med, at Når modstanderen står kompakt, så er det svært ved at låse det op. Men det mener jeg ikke. Jeg mener ikke udelukkende, at den ligger på Næstrup. Jeg mener faktisk, at den ligger i den spillefilosofi, som man har valgt at have i FC København. At den er svær at arbejde med. 4-4-2, den er nem. Mm-hmm. Den er sindssygt nem. Altså det er bold ud på baks, høj bold ind i låget på en eller anden. Inden til dame eller korner. Det her, det er, vi spiller i små rum hele tiden, og det er det, som vores spil, altså på grund af spillerne og spilsfilosofien, det er bundet op på. Jeg mener, at det, han skal blive bedre til, det er at kommunikere, når han er presset. Præcis. Dejligt, du kommunikere, når han er presset. Ja, jeg synes, når du kan mærke på ham, at det går ham imod, præcis, så bliver han spydig, han bliver nedladende, han bliver defensiv.
Jeg synes... Det er fuldstændig rigtigt. Jeg synes ikke, det klæder. Du får det til at lyde som noget negativt. Ja, men det kan det også godt være. Jeg synes, et eksempel, der synes jeg faktisk, den her, vi ser med Elias Englert i Istanbul, jeg synes, det er... Altså, jeg synes, han er way out med, han går heller tale om, da Jeler får det andet, den korte og det røde. Jeg synes, det er helt på munden, at han går ud offentligt og kritiserer Jelert. Godt, hvad han siger, at han er en etableret spiller, han er en erfaren spiller, fordi han har været oppe i første års truppen i 2 år. Hold nu fucking kæft. Manden er, hvad var han, 18 år? 19 år? 20. Ja. 19-20 år, ja. Det er ligegyldigt. Og der er flere eksempler på det, fordi jeg er enig. Det synes jeg rammer helt skævt. Ja, og det minder lidt om, da Ståle var monsterpresset. Nogle gange blev man sgu også lidt træt af til sidst at skulle stå og høre mit tuderier der. Der var flere eksempler på det, som jeg husker. Mindre værtskompleks. Ja, men hvad hedder det? Men det synes jeg også er lidt problematisk, og det klæder ham nemlig ikke. Og der må han godt have lidt mere overskud. Jeg synes, han får sådan en, han bliver nærmest forarvet over journalisternes spørgsmål, når han er presset. Altså journalisterne er kritiske overfor FCK. Vi har jo ret godt eksempel i dag med ham, den italienske transfergume. Ja, Fabrizio Romano. Ja. Som går ud og snakker om, at årsagen til, at Rooney ikke spiller, det er, fordi han ikke vil signe en lang kontrakt. Der elsker jeg jo altså Nistrups comeback på den, hvor han bare skræller ham fuldstændig for åben tæppe, siger sådan, at giver vi bare ikke FC København. Jeg har et job, der er stillet med det bedste hold, og han er ikke blandt de bedste. Yes, men det ene udelukker ikke det andet, fordi det, jeg er helt enig, nogle gange rammer han spot on, og så er hans energi jo virkelig fed og skøn, og lidt glimt i øjet og så videre. Men det er bare rigtigt, at når det så går den modsatte vej, så ser man pludselig det der ligesom blomstre ind, eller visner lidt, altså, og ikke blomstre. Jeg vil have lov til at sige, at det er noget omkring Jel, jeg synes, det er helt vildt fedt, at han går ud som træner og siger, det der, det var simpelthen dumt, fordi det var snot. Det var fucking dumt. Og han går ud og siger, det der for at sige, og han siger, hvis han nu har været, lad os sige, Froholt havde lavet den nu, så ville jeg være, at han har fået, men lige præcis der, Jelert var en etableret, er en etableret spiller, han havde fået sig gennem. Jeg mener, han har spillet 68 eller 78 kampe på det tidspunkt. Jeg er ikke uenig i, at han, når han bliver presset i defensiv selvdom, lige præcis Jelert, den synes jeg var helt på sin plads, fordi det var fucking dumt at koste 2 point i Istanbul, fordi han tabt hjernen. Her i den her kamp forleden, kan man høre Nistrup brøle igennem. Jelert, du får rødt kort, du fucking stopper nu. Og så har man... Tør for, han gjorde det, mand. Det var sådan Og det der var så siger, at der er ikke nogen spørgsmål til spilleren, der ikke er tvivl om, at Nistrup er ærlig. Han siger tingene lige ud til ham, og så kan det godt være, at han skal skærme nogen mere. Lad os sige, at der er nogen, der har en dårlig dag. Det gør han også. Og så skærmer han jo også. Ja. Den der med Jelert, jeg synes faktisk, den med Jelert er jord. Men det er jo pisse. Men jeg har glemt nogle andre situationer, hvor jeg er enig med jer, hvor der er andre situationer. Nej, men den der, prøv ikke, det var den mest markante. Og jeg kan huske, vi havde den faktisk oppe i panelet på det tidspunkt. Og den delte også vandene. Nogle synes, det var super fedt, og andre siger, ej, lad os lige tage, vi vasker lige tøjet internt. Anyway, hvis vi prøver at kigge på det, nu tager vi lige happy hatten på. Ja, ja. Altså, vi er enige om, rutine, det vil komme hans vej. Mm. Kommer rutinen, så kommer der flere ting i værktøjskassen, fordi vi er alle sammen enige om, han er en pissebegavet og talentfuld ung træner, og med tiden, der kommer måske også den der lidt rundere måde at kommunikere på, også når det er svært. Uden tvivl. Det gør det. Altså det handler om at blive moden i sit job. Mm. Det er jo det eneste, det handler om. Præcis. Ja. Og det kommer. Altså personligt, jeg elsker hans måde at kommunikere på, også når det gør ondt. Det må jeg sige, men jeg har fuld forståelse for, at der kan være meget der kommer lidt mere hvad hedder, sådan noget patina fra Holmstrøm med alderen, og så skal han nok, han skal lige finpusten lidt. Holmstrøm. Hold nu kæft, mand. Nå, lad os runde næste op af, fordi der står det sidste spørgsmål. Tror I, han er træner i næste sæson i FC København, eller det er hans sidste? Hurtigt, ja eller nej? Ja. Jeg tror simpelthen ikke svare. Jeg er så bange for, at han ryger. Jo, han er her, men jeg er så bange for, at han ryger. Jeg tror også, han er. Okay, så der er altså ikke nogen klubbe, som kommer til at... Jamen, så kommer der et eller andet. Du jinxer det. Du jinxer det for sygt, og det er en del af at være fodboldfan. Vi tager lige en kort breaker, og så er der... Hvis Nistrup ryger til sommer, og vi kan selv under det her, der kan vi ikke, fordi det er altså noget, der virkelig går os på. Aude, du får A-liste spørgsmål nummer 2. Ja. Rooney-barometeret er, hvad hedder det, det er sgu noget, det bruger jeg meget energi på for tiden. Hvad hedder det, det er måske ikke et helt konkret spørgsmål, men jeg kunne godt tænke mig at høre fra jer, hvad er det egentlig, der foregår? Oven på denne her...
fake news artikler og sådan noget, dem behøves vi ikke trække for meget ind. Det er ikke det kommer af. Inden Romano kom ud med det der, og det blev noget i medien, der var vi jo, vi undrede os jo allerede der. Ja. Hvad er det med det Rooney? Hvad gør vi ved det? Altså, i min optik er det sgu et dilemma. Selvfølgelig skal han spille med de bedste, men jeg ser også bare den her Wonderkid tab værdi, bliver måske solgt for 50 millioner, vi havde regnet med det tredobbelte. Bekymrer det dig virkelig, om man bliver solgt for 40 eller 50 millioner eller 100? Eller vil du helst have, at Nesta på en stiller med det bedste hold? Altså, selvfølgelig vil jeg helst have Nesta stiller med det bedste hold. Så jeg siger heller ikke nødvendigvis. Jeg siger bare, at det er et dilemma. Jeg synes, det er en vild situation, og jeg synes, det er vildt, at han ikke får spilletid overhovedet. Du under Rooney alt den succes, han overhovedet kan få. Det gør vi altså. Han bare skal slå igennem. Det er der, den ligger. Vi vil egentlig gerne se, at manden stråler. Jeg synes, det er en speciel case i hvert fald. Ja. Jeg vil synes, at hvad jeg har set i vinters og siden november faktisk, så vil jeg sige, at Rooney er lidt nede i en bølgedal, ligesom Gonzalez. Mm-hmm. Er jeg godt forstået? Og når jeg sidder og kigger på, hvordan de spiller, hvad fanden var de spiller mod? Hvad er Helsingør? Det er Helsingør. Vi spiller mod Helsingør. Og det samspil, der er med Froholt, den måde, han går ind i spillet, den måde, at mange spiller ham på, han spiller simpelthen bolden hurtigere rundt, end Rooney gør. Og Rooney er ikke en dårlig spiller, men det virker som om, at Jury og Elianuzzi er foran ham, og det virker som om, at når Rooney kommer ind, er han behov for, at han kommer ind i en, at vi et eller andet sted er bagud, og det skal være efter 60 minutter, hvor at han har mulighed for at lave de her dribleture, som han kan. Men jeg vil sige, at vi har to vinger, der er bedre end ham, i Ajuri og Elianuzzi, og samspilsmæssigt så har Froholt taget gigantisk skridt op i... Jeg er langt hen ad vejen, meget enig med dig. Men hvis den tese, den skal holde vand, så kan man jo så spørge sig selv om, jamen hvorfor får han så ikke spillet til efter 60 minutter? Fordi det har han jo så heller ikke gjort, og det har været der, hvor han primært virkelig har blomstret, det har vi set, han har afgjort Derby, han har været, Manchester United, ikke? Så det har vi jo set. Så hvorfor han ikke kommer ind der, det kan man jo så spørge om. For mig at se, der er det simpelt. Vi er så kvalitetsmarineret i den trup, og der er så mange, der kan spille på forskellige pladser osv. Og lige nu, der har du også en Victor Fogold, som på trods af, at han reelt er U19-spiller, og på trods af, at han reelt set er 8'er, ja, så får han altså lov til at spille ude på fløjen, hvor Rooney ellers skulle have været. Ingen tvivl om, at han er efter Elianuzzi, som er hans en-til-en konkurrent. Det må vi bare sige, at Elianuzzi har været dampet af meget, og har også kommet godt fra start her. Så for mig at se, er der vitterlig ikke noget fucking drama. Det er et spørgsmål om, at han simpelthen bare ikke sportsligt lige nu er god nok, og jeg elsker, at vi ikke ser på bankkontoen, at vi ikke ser på, hvilken merværdi han kan bidrage med, hvis han får scoret ude mod en eller anden Circus Arli-klub. Men at han stiller med det bedste hold, det synes jeg er det eneste rigtige at gøre. Jeg tror, at det bunder i, at Rooney han er allerbedst, når vi skal jagte. Der er han suverænt den bedste. Ja. Froholt, han har fysikken, fordi han kommer fra 8'eren. Han kan agere defensivt også. Altså, jeg kan godt lide Rooney, men defensivt, der er han potentielt den dårligste offensivspiller, vi har haft i FC København i mange år. TK var måske dårligere. Ja, hvilket også er tragisk, ikke? Det er en sygt sammenligning, mand. Men jeg tror simpelthen, det handler om, at vi er ikke i en position lige nu, hvor vi jagter. Og jeg tror, det er den lige. Okay. Må jeg så lige lille hurtigt? Ja. Ryger han til sommer? Hvis ja, for hvor meget? Jeg tror ikke, han ryger til sommer. Okay. Sten? Jamen, jeg tror, han ryger til sommer. For hvor meget? Under 100 millioner. Det kommer 100% an på, hvor meget Manchester City bliver slagtet i England. Fordi hvis de ikke bliver slagtet, så går sommertransfervinduet amok, og alle priser bliver fordoblet. Hvis City bliver slagtet, så bliver det et meget magert sommervindue, der kommer rent økonomisk. Men desuagtet, så jeg giver dig ret. Den er sindssygt afgørende for, om City de får gang i de økonomiske hjul igen. Men til syvende og sidst, så drejer det sig om, at han får spilletid eller ej. Det gør jeg også. Og det er det, som kommer til at skille vandet ad. Og jeg er ikke specielt sikker på, at Rooney, uanset, jeg synes, han er en fantastisk spiller. Han er pissegod i Rooney. Men han skal ikke have særbehandling, fordi han er Rooney. Nej. Det skal han altså ikke. Det er klubben, og der er ingen, der er over klubben. Ingen. Sådan må og sådan skal det være, i min optik i hvert fald. Nå, og det der med ikke at være over klubben, det kan også lige få os frem til det tredje spørgsmål, fordi
Vi har haft en bestyrelsesformand herinde, som jo forlod klubben. Og lige ved at sige, i ly af natten, sådan var det jo ikke helt. Men i hvert fald så kom som ly fra en klar himmel, da vores bestyrelsesformand, Allan Agerholm, han forlader posten herinde. Og der, vi hører jo en, sådan lidt en pose varm vat omkring både fra den ene side og den anden side, hvorfor det er gået, som det går. Men her i sidste uge, der synes jeg altså, at den gode Agerholm, han virkelig sparker bagud på sin tidligere arbejdsplads, hvor han bliver spændende, hvor han siger, det er spændende at se, om ejerne vil det i forhold til, at PC her kommer nogle udtalelser om nogle strategiske udviklingsmuligheder, der ligger i klubben. Ja, det er spændende at se, om ejerne vil det. Det synes jeg er et voldsomt statement for en tidligere bestyrelsesformand at komme med. Og den underbygger jo ikke rigtig tesen om, at det her det er sket i god ro og orden. Se. Altså forlod han den ikke også uden for transfervinduet, han har sagt, uden for bestyrelsesposter, så dermed, der ved vi jo, det her det er ikke bare fordi, jeg har lyst til at prøve noget nyt, og koncentrere mig om restaurationsbranchen, eller hvad fanden det var, han kom ud og sagde. Mm. Der er der et eller andet galt, og det vil vi også se med William Kvist. Der er et eller andet galt inde i den bestyrelse, det ved jeg, det kommer vi også tilbage til, hvad det potentielt kunne være. Vi kommer i hvert fald til at tale om det. Hvordan reagerer I, når I læser den her avle? Jamen altså personligt, så det kan godt være, det er en linje, han skriver. Men den siger jo et eller andet, den linje, ikke? Siger meget. Så det kan være, at man ligesom, man kan selvfølgelig godt være trist over alt det drama, og at på nogen måde er lidt børnehaveri, vi har med at gøre, men den er jo meget sigende, fordi han siger jo noget, han ved, og han siger jo noget, vi har mistænkt dem lidt for derinde, ikke helt at kigge i fodboldens retning, eller hvad man skal sige, så på den måde, jo, han sparker bagud, men det er ret interessant for os som fans. Bare den lille linje, det er det der. Og spørgsmålet er jo så, hvem fanden det her spark, det i virkeligheden rammer. Men ikke din reaktion? Jeg forstår slet ikke, hvorfor folk de er oprørt over det. Altså, Dan Hammer og Don Ø, for det er sådan, vi havde for 10-15 år siden, er jo en lavine i forhold til det her lille bitte glas vand. Der er jo ikke nogen tvivl om, hvorfor han siger det. Der er ikke nogen, der er tvivl om noget som helst andet. Der har været fuldstændig åbenlyst for vores to jyske, meget trofaste ejere i øvrigt, at... Jeg skal lige beklage, vi havde lige et lille teknisk udfald med vores bedagede tekniske klaviatur nede. Men Nick, vi er tilbage nu, og du havde en pointe. Jamen, jeg synes, at Agerholm har gjort det meget civiliseret. Vi ved alle sammen, at han er frustreret. Vi ved alle sammen, at der har foregået en kamp på de interne linjer om at være forretningsmand kontra passionerede fodboldejere. Og jeg synes, at Agerholm har navigeret i pressen udad til meget, meget, meget reelt og ærligt. Og jeg synes, hans måde at sige farvel på er et meget diplomatisk, ikke et smæk med døren, en lukke en dør med appel. Og ikke mindre. Det er sjovt, fordi det er altså ikke det, den efterlader mig med den her. Jeg synes indtil da, der synes jeg, det har været en fin og en civiliseret afgang. Og så kommer den her, bliver placeret på en måde, så ingen er i tvivl om, at her der bliver der altså sparket bagud mod nogle personer. Det kan man så være enige eller uenige om man skal sparke på det på den måde. Jeg synes ikke, at det er kedeligt, at en tidligere topchef herinde gør det på den måde, på et medie, som han for øvrigt er blevet udelukket for, fordi han har lidt svært ved at styre sin kommunikation. Der kan være mange forskellige holdninger omkring det, men i hvert fald, så giver det os et indblik i, at når du sidder på toppen, og du kigger på dem, som jo er ejerkredsen, det er jo det, der drejer sig om her. Det efterlader os med det spørgsmål. Siger, hvad fanden i helvede vil den ejerkreds, når en mand, som har siddet så meget inde i maskinrummet, sætter spørgsmålstegn med, om de, ja, det bliver spændende at se, om de vil de planer, som vi ved, at PC han havde kommet med. Det er jo det kæmpe, kæmpe store spørgsmål nu. Hvad vil vores ejere? Og der må vi jo også være ærlige at sige, at det bliver personificeret i én person, og det er ikke Skærbæk. Og Korsgaard, ikke? Som står bag ham. Nej. Skærbæk, han repræsenterer, hvad det er, 51% af samme Korsgaard. Korsgaard er syg, og kan ikke rigtig, og fred med det her, han er jo meget, meget hemmelig, og meget underspillet. Men det er Skærbæk, sådan som vi forstår det, det er altså ham, som har rådighed over de her aktier, og derved så er det manden,
som træffer beslutningerne. Han behøver ikke spørge nogen, han kan bare træffe de her beslutninger. Så det er jo et los lige løgne på ham. Hvad fanden vil du, kammerat? Og det er jo det, vi alle sammen tænker. Ja, det er nemlig det, som vi snakker om før. Og derfor er det jo, Sten synes jeg, meget fint, at han lægger det pres på, for ja. Os fans i hvert fald. Jeg ved ikke, om Skærbæk, han er nok pænt ligeglad. Ja, svært ligeglad. Men jeg mener, hvor fanden skal det ellers komme fra, som du selv siger? Han har jo rådretten, altså det er jo ham, der styrer det. Og det, når du siger, hvad de vil, det er jo mere, hvad de ikke vil, ikke? Og der er jo ikke meget, der tyder på, at de vil investere særlig meget i nogle af de ting, som ja, specielt vi fans, og sikkert også PC og Nis, gerne vil have, der bliver investeret i. Det er der jo ikke noget, der tyder på, vel? Altså, der er jo selvfølgelig nok en eller anden form for juridisk kontakt mellem Korsgaards advokater og så Erik Skærbæk. Men altså, det virker sådan lidt, når jeg får sådan der, så er det sådan lidt, jamen er bestyrelsen reelt set marionetdukker ved Skærbæk? Vi har en William Kvist, som bliver stridtet ud for at sige, at der er nogle fejl og nogle mangler her. Altså, det virker, det, man kan sgu da godt få lidt den opfattelse, kan man ikke? Kaster du håndgranater? Nej, jeg spørger. Altså, jeg har intet at have det her i, men når du har en bestyrelsesformand, som kommer ud med så, fordi i modsætning til dig, jeg synes faktisk, det er en meget krads melding. Det siger ikke noget, om jeg er enig eller ej, men jeg synes, det er en voldsom melding at komme med. Og vi ser på den historik, vi har en William Kvist, som efterfølgende siger, at jeg ville nok noget andet. Jeg har forstået problemet. Han brokker sig for meget. Det, der ligger i det, det er, og nu vil jeg gerne, du har selv sagt tidligere i dag, FCK er ikke socialkontor. Det er Skærbæk, der har. Eller, det er Skærbæk, der har kontrol over stedet. Og vi er ikke socialkontor. Så længe vi har den her hjemfaldspligt, er det at kaste penge ud af vinduet. Og der er ingen som helst grund til, at forretningsmand som Skærbæk skulle kaste penge ud af vinduet til noget, der ikke forandrer sig selv. Træningsanlæg. Det har jo ikke noget med parken, som sådan parken selvstændig at gøre. Og Skærbæk vil jo så sige, at tingene fungerer jo lige nu. Vi sætter en ekstra container ind. I stedet for, at vi har to grimme container, så sætter vi tre grimme container. Hvis han siger det, så er han så simpelthen også nødt til at lytte til vores træner, cheftræner, og til vores sportsdirektør, som taler ham stik imod. Fordi det blev jo påpeget senest her på Copenhagen Sundays, hvor Nis er meget klar i spillet med, at der er nogle tekniske mangler derude, som PC heldigvis på mirakuløs vis har fundet nogle lidt geogerløsagtige løsninger på. Så det bliver jo sagt meget tydeligt. Det bliver jo råt og skræddet imellem linjerne. Hallo, vi har altså et problem her. Og nu bliver Jens advokater og siger, jamen det går pis godt. Jamen det er jo ikke noget med det at gøre, fordi det går godt. Det har jo ikke noget med, hvad vi har mulighed for at hente spillere for. Det skal jo hænge sammen. Vi har en aktuel situation derude, hvor der er varme i en af banerne, som har været problematisk. Vi er så underekviperet derude i forhold til dem, som vi lige har siddet og talt om. Egentlig er vores direkte værste konkurrent, er vi totalt parkeret. Det er altså langt hen ad vejen, er vi langt efter Midtjylland på den front. Som Skærbæk udtalte til en artikel for et år siden, halvandet år siden, så sagde han, alt er til salg. Det, der ligger i det er, de har ikke kunnet sælge FCK. Markerholms opgave har været selv tingene. Selv delt dem op, splitte dem op, sælge dem fra. Bygninger. Det har ikke kunnet lade sig gøre. Og det har ikke kunnet lade sig gøre, fordi vi har en hjælpspligt. Og den pris, der er kommet, de foreslår at komme på Lalandia, har ikke været høje nok til, at man har fundet det interessant. Fordi man vil gerne have en forretning af sin investering. Og det, der ligger i det, er Skærbæk først og fremmest forretningsmand. Han er en klog forretningsmand i den mand, der hedder den evne, at han kan lukke røven og lade være med at lave normalt unødvendige bølger. Men rent internt, der kører han et stramt skib, og han skal tjene penge på FCK. Og vi har ikke kunnet sælge de her ting, fordi vi har et problem. Københavns Kommune er en overborgmester, der er Brøndby-fan. Men jeg... Ej, det er meget for simpelt sagt. Det med, synes du det, trods alt? Ja, det synes jeg, det er, for det er jo ikke noget med den nedpasning. Nej, men vi har ikke, kunnet sælge... Det er tåbelig retorik, og vi det har et problem. Jeg altså lige ned på. Det er ikke i orden at tørre det af på, at hun er Brøndby-fan. Det er simpelthen for simpelt at sige det. Der er mange andre ting, som man kan sige, der kommer før det, hvis vi kigger på den aktuelle lyst til at investere i vores klub. Og det er jo det, vi alle sammen efterspørg. Der er snart generalforsamlinger inden, og der ved jeg, at der vil blive stillet nogle spørgsmål. Der er tre punkter, som vi alle sammen tænker, her er der plads til forbedring. Spillertruppen, lad os lige øge spillerbudgettet for at sørge for at blive ved med at have en sportslig fordel. Vores træningsanlæg, lad os lige sørge for, at det er så moderne og så skarpt, som det nu engang kan blive på den nuværende adresse. Og tre, lad os lige sørge for, at parken den fungerer. Det kræver penge, og der er bare nødt til at sige, der er intet at gøre med, om vores borgmester er socialdemokrat eller ej. Det ligger et sted, det ligger i ejerens lyst til at gøre noget. Jeg er enig med dig, at parken som sådan, der har hjemfaldsblikken, det spiller selvfølgelig en vis form for rolle, men de to andre punkter,
Der er intet med det at gøre. Hvad siger du til det? Jamen, det synes jeg er fuldstændig rigtigt. Men altså, det er jo bare ikke en overraskelse for os efterhånden. Altså, du nævnte det også før. Altså, der er ingen interesse i fodbold. De ejer en klub for at tjene penge. Mm-hmm. Og den må man jo bare så altså, se i øjnene. Og så kommer den der med, jamen, hvad er alternativet? Men den tror jeg også ligger i din spørgsmål. Så skal nok lade være med at gå ind i den. Fordi jamen, det er man kan jo sådan sige, at lige nu, jamen, der tjener vi jo rigtig gode penge på fodbolddelen. 2 år i træk i Champions League er et kæmpe overskud, hvis vi ser på transferindtægterne, kæmpe, kæmpe overskud. Så altså, hvis man tager og siger, forretning, det er forretning, jamen, så gør det vel ikke noget, hvor penge kommer fra. Det, vi har jo en fremragende fodboldforretning, så hvorfor helvede ikke investere noget mere af det? Ja, men sådan kunne man jo også gå op, sådan kunne det godt man selv at tænke, hvis man var med nu tilfældig for milliardær. Ja. Jo, men altså igen, vi køber vel også spillere for højere beløb, end vi gjorde, så der er vel en eller anden form for stigning. Det er fordi, tror jeg, vi i vores verden ser, at det skal være helt absurde beløb, vi smider lige pludselig, fordi det går så godt. Og sådan hænger tingene jo ikke helt sammen. Hvis du ser på en årrække, det er lidt ligesom med sportsspilling, der er altså, det er altså en maraton. Så hvis vi prøver at se på en årrække over en, lad os sige, 3-4 år, jamen der har vi jo solgt for markant mere, end vi har købt for. Det må man sige. Altså voldsomt meget. Altså vi har fået kæmpe, kæmpe beløb ind. Men vi har også lagt 50% på vores budget på 5 år. Jamen, er det nok i forhold til vores konkurrenter? Fordi den afstand er jo rent faktisk blevet mindre, og det er det, der er interessant. Ja. Det er i sig selv ikke så interessant, hvad vores budget det er på. Det interessante er, i min optik, hvor tæt er vores konkurrenter kommet på. Mm. Og det kan godt være, at vi har lagt flere penge, men de er altså kommet tættere på, end de har været før. Mm. Altså Midtjylland, der smed 125-150 millioner i sommer i transfer. Fordi de var i ruiner. Men Nicolaj, det siger lidt om, der har du altså nogen, som vil. Ja. Det svarer til, at vi har at vi vil have sejr som ene ejer lige. Ja. Det er det, Midtjylland har. Mm. De har en passioneret ejer, der gerne vil det her, gerne også vil profilere Herning og hele området af Midtjylland. Så ja, der har vi det, der ligger i det, det er, at vi har en organisation, som er pisgod og knivskarp til at gøre de ting, vi nu skal gøre for at få optimeret alle mulige sportsting, hvor at Midtjylland er presset. Men min anke ligger i, at ja, vi skal gøre noget med træningsanlæg. Ja, vi skal gøre en masse ting. Men de helt store problematikker, som er de rigtig, rigtig tunge, de 60-40 millioner investeringer, dem kan vi ikke gøre en skid ved, så længe Københavns Kommune er så fucking fodslæbende, som de har været i 30 år. De har aldrig nogensinde været en aktiv. Men det kommer igen an på, hvordan du på en eller anden måde vægter vores måde at bruge penge på. Min optik har parken tredje prioritet her. Mm-hmm. Jeg ønsker først og fremmest sportslig succes for klubben. Mm. Det gør jeg. Mm. Det kommer ikke igennem en modernisering af parken. Det gør det ikke. Det kommer igennem en investering i spillertruppen, og det kommer igennem, at vi har optimale forhold for de spillere, vi har investeret i, ja, så de kan udvikle sig. Subsidiært, så er det sindssygt godt, og det er dejligt, og det er lidt dejligt for os fans, hvis der er varmt vand i hanerne, og alle de der ting der. Men nevertheless kan man sige, at selvom det er noget gammelt lort herinde, synes nogen, jeg elsker parken. Ja, det har sin charme. Jeg elsker parken med alle dens fejl og mangler, og dem er der masser af. Mm. Men ikke desto mindre, så kan vi i dag læse, at det formentlig bliver 8. gang i år, der er udsolgt herinde, når vi møder fucking Lyngby. Så folk de kommer på trods af fejl og mangler, og det indikerer jo lidt sted også, at det må være tredje valg. Hvad siger I? Altså med hensyn til parken, der mener jeg, at den synes jeg ikke, vi kan tørre af på nuværende ejere. Det her, det skulle simpelthen være sket tidligere, at man skulle have renoveret. Det skulle have været i, lyst til at sige, dårlig tid, at man skulle have renoveret parken. Der lavede man en ny tribune. Man lavede en tribune, ja, men man skulle måske, jeg er med på økonomien, betyder, altså 99% af det er voldsomt. Men, det er voldsomt beløb, vi taler om, ikke? Uden tvivl, men dengang, der skulle man have givet parken en ordentlig overhæng. Mm. Fordi det er rigtigt nok, som Nick siger, bro, det giver ikke nogen mening at gøre det nu, med den hjemfaldspligt, der er. Mm. Kan man så komme ud af den hjemfaldspligt på en eller anden måde, med noget, ved det bliver billigere, eller hvad fanden de nu kan finde ud af, det bliver et fælles ejerskab, eller whatever. Det kan måske gøre, at vi havner et andet sted, end hvor vi er nu. Men jeg er fuldstændig enig i, at det giver absolut ingen mening at begynde at poste penge i det her. Altså, hvis man ved, at det skal aflevere helt lort gratis. Men er du så til gengæld enig i, at det giver rigtig, rigtig god mening at poste penge i spillertrup og tændingsanlæg? 100%.
100%. Og jeg mener også, at træningsanlægget er så undervurderet. Mm-hmm. Jeg kan huske, jeg tror, da Kenneth Emil... Vi køber nogle klostre, ikke? Jamen altså, jeg snakker om, at vi skal købe 12, og vi skal købe klostre, altså. Men OB, de har altid haft ry for at have en lortetræningsanlæg. Jeg husker, at de hentede de gamle United-spillere og så videre. Hvordan de kom ud og bare tænkte, hvad fuck sker der, mand? Oh, altså, hvad fanden er det, vi er kommet til? Men det er jo en historie at hive op, ikke? Men det er måske sådan noget, som vi ender med, når vi henter en Elionussi hjem fra Premier League. Altså, han kommer ud og selv står ude på tieren og siger, skade den container der. Altså, hvad snakker I om, mand? Altså, så på den måde, så er det super undervurderet. Og lad os runde det her af med at sige, at den generalforsamling, vi ser frem til nu, som kommer, jeg kan ikke huske datoen, men det er i hvert fald en gang i april måned, den bliver eddermame en lakmustest for, hvad vores ejerskab det vil med den her klub. Fordi, skal lige siges, at der er altså mulighed for at stille direkte spørgsmål til bestyrelsen. Det skal være indkommet skriftligt 6 uger før tid, og der kan man så se, at man har lyst til det. Lurer mig, om der ikke kommer nogle spørgsmål til situationen herinde, til hvad kommer der til at ske med træningsanlægget, hvad kommer der til at ske med parken, og så videre, og så videre, og så videre. Og så er de altså nødt til at forholde sig til det. Så det må jeg sige, hold nu kæft. Mm. Det bliver spændende. Meget. Meget. Det var, hvad vi nåede lige omkring situationen med Agerholm, som fik lidt krampe i benene og sparkede bagud. Og vi er enige om, det var Skærbæk, han sparkede på. Ja, han er ikke sparket. Jeg synes simpelthen, at det er så køling, for at kalde sparket. Han ytrede sig. Ole, jeg er så køling. Du er for Rødovre. Hold nu kæft, du arbejder der. Jeg slap væk, du arbejder der. Elsker Rødovre, godt sted at bo. Godt så. Vi har lige et enkelt deltagerspørgsmål tilbage, og det er dig, Se. Ja. Hvem er den næste, vi forventer bliver optaget i Legends Club? Godt spørgsmål. Det her, hvor er det sygt, at du stiller det spørgsmål? Ja, tak. Det er et skide godt spørgsmål, fordi jeg har sådan en liste over kommende emner. Øverst lige nu står der, hvem mangler der Legends Club? Ja, okay. Hvad skal med at lave den liste næste gang? Ja, det finder vi ud af lige om lidt i hvert fald. Hvad siger I? Nu er jeg faktisk været tvivl om, hvorvidt folk... Er Linde Rort kommet ind nu? Nej. Linde. Det er mere, Linde Rort er ikke inde, hva'? Nej. Jeg har en, som I tænker, det er fucking løgn, han ikke er med. Men jeg har også en, hvor jeg tænker, hvis han ikke er med, så er det for langt. Jeg tror, du siger Hodge. Nej, jeg tror, du tænker på en dansker, der sidder i bestyrelsen. Nej, det gør jeg ikke. Jeg tænker på Jesper Grønkjær. Vores bedste spiller nogensinde. Ja, ja, Jesper Grønkjær. Det troede jeg faktisk også. Jesper Grønkjær er ikke med i Legends Club. Hvor sindssygt er det? Det er ret vildt skræmmende. William Klister er det. Og William også klubrekorden, men jeg har det endnu vildere med Jesper Grønkjær, som i min optik er den største spiller, vi har haft. Ej, det er jo sindssygt. Men prøv at høre, det bliver et helt særligt spørgsmål, hvor I får tid til at forberede jer. Fordi den liste, den er faktisk pisse interessant. Og jeg tror, man kan finde den inde på parken.dk eller et eller andet. Jeg kan ikke huske. Inde på FCK's hjemmeside. Jeg skal have skrevet et brev til generalforsamlingen. Hvorfor er følget navnet? Gå ind og tjek den, fordi det er faktisk rigtig, rigtig vildt. Men den kommer altså. Vi tager det op som et lille emne, hvem vi eventuelt mangler. Men hvad har du? Jeg er med Hodge, men jeg troede sgu Grønkjær var der, så nu er jeg helt. Ja. Det er vildt. Jeg vil have lov at forberede det. Ja. Det bliver en dag, hvor vi forbereder dig lidt, og det var, hvad vi nåede i panelet i dag. Og det her, det er altså optaget torsdag eftermiddag. Jeg vil godt lige have lov til at sige, at i morgen kl. 19.00, der møder vi FC Midtjylland, og livet det består jo langt hen ad vejen i, at man danser på en til stadighed tyndere og tyndere tråd. Og nogen falder af før andre, og lige nu, der har vi en 28-årig fra Midtjylland, som er ved at falde af. Jeg ved, at vi i morgen kommer til at opleve vores egen klub have så meget stil og klasse, at de opfører sig fuldstændig eksemplarisk derovre. Det er en skrækkelig sag. Personligt håber jeg, uanset hvem helvede, der har bolden, og der er gået 8 minutter, vi træder på den, og så står vi alle sammen lige og klapper et minut til Christoffer Olsen, som jo er igennem en frygtelig situation. Så alle takker herfra til ham og hans familie med håbet om, at han kommer tilbage til livet og subsidiært anden gang i dag, jeg siger det jo meget underligt, til fodbolden. Så skal vi ikke bare sige, at det var vi nu i dag? Jo, lad os gøre det. Jeg er klar. Du er klar. Okay. Nick, tak for kampen. Og Auda, tak for kampen. Og Se, tak for kampen. Vi er tilbage om 14 dage, fordi om en uges tid, der er vi simpelthen i Manchester. Det vil sige, det er David,
som tager den tur også. Held og lykke med det, og tak fordi du kiggede med. Hej, jeg vil gerne vise dig Unibets betbilleder, hvor du kan kombinere en hel masse vedmål på den samme kamp og for højere odds. Du kan for eksempel kombinere en hjemmesejr med over 3,5 mål og at begge hold scorer. Du kan også tilføje målscorer, hjørnespark eller noget helt tredje. Sådan. Og husk, at hos Unibet får du højere odds. Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning.